Mm. Godt. Super. Ja, lige præcis. Men du må jo hele tiden supplere mig, hvis det er. Ja, okay. Ikke også? Der er 2 ting, når man siger mænd i København. Det er for det første har det været ringet utrolig meget ind. Der er nok over 30 nu. Det ringer hele tiden. Ja. Og henvendelserne kendes af, altså hyppigheden gør, at de faktisk kun har sikret navn på dem, der ringer, som de ringer løbet af aftenen og natten til dem, for at få det udbygget. Men det, der er kommet konkret i bilen, det er eneste 2 ting, der kan siges. Det skal du bare vide. Ja. Resten ved de ikke noget om endnu, for han sagde, I har ikke overblik over, hvad folk har snakket om. I har bare sikret navn, telefonnummer og lagt røret på. Ja. Navn, telefonnummer og røret på. Men det er vigtigt, at vi får sagt det med den der Alfa Romeo, ikke? At vi får fortalt historien om, at der er en kvinde, der ringer ind, og at politiet selvfølgelig i morgen vil efterprøve, om det også er rigtigt. Jo, men det skal bare ikke sige, derfor så vil der kvinde, så er der en mistænkeliggjort telefonen. Ej, du bliver nødt til at sige... Ja, jamen, du kan bare ikke sige, at den skal efterprøves i morgen. Så stærkt siger man det ikke, når folk ringer og siger, at det er mig, jeg ringer, men du kan ringe til med det samme.